Så, god aften. Så den der møgirriterende sol ved at gå ned. Der blev rigtig varmt og irriterende varmt herinde. Der er der stadigvæk. Så jeg har opgivet at lave noget. Fordi der er hele tiden, ligesom jeg bor i et drivhus. Og hele tiden irriterende varmt. Så jeg mener, jeg skulle læse om noget fly. Man kan ikke, jeg ligger og falder i søvn, fordi der er så varmt hele tiden. Så jeg har ikke spist noget nu med at drukke noget, jeg vil prøve at vente til morgen med at spise. Fordi jeg er både forstoppelse og dårlig mave samtidig. Så jeg har drukket det der yoghurt, har jeg spist. Og kernemælk, det har jeg så ikke spist noget, så den er koldskum. Gemmer den der letmælk til morgen. Kan lave noget havregryn. Så begynder jeg at spise en masse, hvor de drukkede yoghurt og sådan. Så går strik noget nu. Altså jeg har ikke spist noget 2 dage. Så jeg drikker især noget kalorier. Det er noget kalorier, det her. Så det er både forstoppelse og dårlig mave samtidig. Og høfeber. Så jeg træt også hele tiden, fordi jeg skal ikke sove, når jeg er så varmt, jeg tænder varmt hele tiden. Jo, jeg kan godt sove, men det bliver bare sådan et par timer ad gangen, og så vågner jeg op sådan helt smadret. Og så står jeg op og tager glas cola. Så sover jeg videre en time eller to. Så der er nødt til, jeg kan ikke stoppe med at spise. Min krop bliver nødt til at få noget næring og sådan. Så er rigtig mange kalorier i sådan en der. Og sådan en her. Og sådan en her også. Der er meget her. Så lige nu den, som vi får stoppe, så ikke bliver værre. Så det må jeg lade være med at gøre. Jeg må lade være med at spise det der blitzstang. Det kan jeg så umiddelbart ikke tåle, det skal. Det er nok de der svær med fedt, jeg ikke kan tåle, tror jeg. Så jeg må spise noget havregryn i morgen, så jeg ikke bare piller den der. Så jeg er meget tæt på nu, hvor den der shopkredit går 0. Altså når jeg betaler i overmorgen, så er der måned til. Når jeg betaler fredag den anden i overmorgen, så er der kun en måned til sidste afdrag. Så er det altså slut. Så må jeg lige gøre det her, så må jeg tage den derfra. Så når jeg vågner i morgen, så er huslejen betalt, og første afdrag er de der lån er betalt. Og noget andet noget, og boligopskrivning og elregning, alt muligt mærkeligt. Forsikring. Der er alle mulige ting, det regninger også. Boligopskrivning også denne måned være boligopskrivninger for 800 kroner eller sådan noget mere. Jeg har 4 boligopskrivninger. Og over 1000 kroner, tror jeg ikke, jeg kan huske det. 800 måske. Og indbrugsforsikring og... Ikke indbrugs, men forsikring, ja, det kan godt være, det er indbo. Så jeg du mener, jeg skulle læse, så jeg kan ikke tage mig sammen på grund af varmen. Så jeg bare ligger til luksusfælde nu.
Så vi har set TV-avis. Så vi skal se bare gå i sengagtigt. Jeg vil gå i seng nu, så vil jeg komme igennem natten på en eller anden måde. Så jeg vågner en gang i morgen, jamen så er huslejen betalt. Det er så det, vi gør.